Så er der en lille demo-film her. Ledningerne er monteret, fase 0 og en amperemeterklamp på. Går du hen til instrumentet, ligger her. Så har du sådan en skiderik her. Den sætter du på, og det er ekstern strømforsyning, så du ikke behøver at give instrumentet strøm. Det sætter du i. Det giver sig selv. Se, de her, de passer ud for en fælles og en V1 passer ned i der. Sætter du i dem i. Tager 0-ledningen. Sætter i. Faseledningen. Over fra armaturet. Sætter i. Så tager du klampen der, amperemeteret, og monterer her. I den første, A1 hedder den. Jeg lægger der lige ned et øjeblik. Sådan der, så er det monteret. Så tænder du her, lægger instrumentet ned, trykker på tænd-knappen, så starter det stille og roligt op. Og den skal du vist holde inden et stykke tid, til det siger beep eller et eller andet. Sådan der. Starter den sådan et eller andet self. Et eller andet. Der går et øjeblik. Kan du næsten ikke se her. Så starter den selv op i watt. Det har jeg indstillet den til. Nu kan du se op i hjørnet her, der står den og måler nu. Kan du se det? Det ved jeg ikke, om du kan. Men jo, 232 volt, 0,34. Det du så gør, så trykker du på den knap, der hedder zoom. Der trykker du lige nedenunder. Skifter den over, så kan du simpelthen se tallene der, vi skal bruge hele tiden. Så står der en knap, der hedder start. Trykker du på den. Og så kommer du igennem, der skal du bare sige next. Jeg har lavet alle indstillinger. Next. Next. Complete. Så fortæller den dig, hvad filen kommer til at hedde. Den skriver du lige ned. CF035 CSV. Og så kan du se, så står den og blinker med record. Og det gør du så bare i 10 minutter eller et kvarter, hvad du nu bliver enig med kunden om. Og det er overstået. Så trykker du på stop. Så gemmer den. Får du filnavnet at vide igen, hvilken filnavn det har. Så skifter du røret til det nye, og gør det hele bagfra, eller gør det hele en gang til. Og når det så er gjort, så tager du instrumentet med hjem, så tager vi dataerne ud af det, og laver en graf til kunden. Det var det hele.